mit tredje besøg på Færøerne på 12 måneder. Jeg skal blandt andet den her gang opleve et bredt udsnit af den færøske befolkning. Fra ung til ældre, fra erhvervstrivende til kunstner. Og tage temperaturen på rigsfællesskabet, som jeg synes personligt er meget spændende, og jeg er meget stolt over. Det danske kongerige består af Færøerne, Grønland og Danmark, det vi i dag kender som rigsfællesskabet. Historien går mange hundrede år tilbage. Det er tre dele af verden, som er nok så forskellige, som har det til fælles, at vi hører sammen og har hørt sammen i umådelig længe. Kongehuset har i generationer arbejdet på at sikre stærke relationer til både Grønland og Færøerne, og dermed fastholde rigsfællesskabet. De kongelige besøg er en meget vigtig del af det arbejde. Når vi er rundt både i Danmark og på Færøerne og i Grønland, så er det en måde at sige, at vi regner med hinanden, og vi hører sammen. I dette program skal vi til Færøerne. Så det er starten på kløften, vi kan se lige der, hvor folkene står. Okay, ja, vi skal ned der, i den der lille bitte revne der. Vi er med, når kronprins Frederik møder både musikeren og miljøforkæmpere, mesterkokken og mange andre, som repræsenterer det moderne Færøerne. De har simpelthen prøvet det, som jeg altid har drømt om. Kronprinsen rejser ud, mens dronningen fortæller om de personlige og historiske bånd mellem kongehuset og færingerne. Jeg har ikke været særlig gammel, da jeg kom til at høre om Færøerne, eller måske var det allerførst Grønland, men i hvert fald begge dele. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvornår jeg ikke vidste, at der var noget, der hed Færøerne. Og så besøgte mine forældre Færøerne i 1949. Og alt, hvad de kunne fortælle, da de kom hjem fra den rejse, det slugte jeg. Og vidste, at den skønne dag, så måtte jeg altså også opleve Færøerne. Og det kom så først i 1959. Der var jeg 19 år gammel, jeg havde lige fået studentereksamen. Og mine forældre tog mig og min næste søster, prinsesse Benedikte, med op til Færøerne. Vi sejlede hele vejen med Dannebrog. Der var ikke andre muligheder end at sejle dengang. Og det var en fantastisk oplevelse. Jeg glemmer det aldrig. Udover begejstringen for Færøerne, føler dronningen også en historisk pligt til at holde sammen på riget. Når man følger efter sin far i min rolle som dronning i Danmark, så har man den pligt at være engageret i sit land og være dermed følger. Men det er jo ikke noget, der kommer som en sur pligt. Det er noget, der virkelig er en glæde, fordi det er vidunderligt at have den forbindelse til to samfund, der er nok så anderledes fra det danske. Det er et samfund, der på mange måder hviler godt i sig selv, og er sig selv vældig bevidst på en meget tiltalende måde, synes jeg. Som det første på sit 5 dage lange besøg, skal kronprinsen møde en gruppe unge miljøforkæmpere. Mange færinger er også meget bevidste om behovet for at passe på den storslåede natur. Ej, hvor er det flot. Ja. Så det er starten på kløften, vi kan se lige der, hvor folken står. Okay, ja, vi skal ned der i den der lille bitte revne der. Ja. De unge skal i dag indsamle plastikaffald, som er skyllet op på de færøske kyster. Altså, jeg har kun været med til en oprydning her før, det var så sidste år. Nå, okay. Så vi ved med sikkerhed, at alting er nyt, er kommet i løbet af det her år. Denne gang gælder det en dyb og svært tilgængelig kløft. Store bølger forhindrer tit adgang til den smalle passage, men i dag kan man komme til. Det er Bjarke. Han har hjulpet med at forberede det hele. Har du da hugget pælen i? Ja, det har han. Så kan man se ned i kløften. Oh ja. Så det er det, vi skal have. Det er det, vi skal have. Ja. Hvordan blev I opmærksom på, at vi skal passe på verden? Det er bare sådan en stille proces. Man bliver mere og mere bevidst om det. Ja. Og så lige pludselig en dag, så siger man bare, nu nok. Ja. Nu gider jeg ikke mere. Og så gør man et eller andet med det. Ja. Jeg kunne sige, at jeg startede med at blive interesseret i det for 15 år siden, hvor jeg var på sådan et kursus. Hvor man snakkede netop om begyndende klimaforandringer. Og der må sige, der blev det sådan lidt... Det er en eye-opener, som man siger på dansk, at vi behandler vores klode rimelig hårdt. Ja. Det er rigtigt. Det er også kun for 20-30 år siden, at vi fik et forbrændingsanlæg. Før det, så smed man jo ud i havet. Ja. Og i nogle steder er det kortere tid siden end 30 år siden, at man gjort det her i hvert fald.
Jo, vi, ja. Hele biler og maskiner, og det vil bare køre ud. Gør det? Ja. I ud over kanterne? Ja. Går vi nu, eller? Ja.